Riders on the storm, riders on the storm. Into this house we're born, into this world we're thrown. Like a dog without a bone, an actor out alone. Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Take a long holiday. Let your children play. If you give this man a ride, sweet family will die. Killer on the road. Yeah. Girl, you gotta love your man. Girl, you gotta love your man. Take him by the hand. Make him understand. The world on you depends. Our life will never end. Gotta love your man. Inden vi går ned til Herre Nielsen, vil Anne Dorte Krog holde en tale, og der kommer også nogle andre, der holder en tale. Og når vi kommer ned til Herre Nielsen, så vil jeg gerne have, at vi synger første vers i Der er et yndigt land. Og derefter er demonstrationen på slut. Det er dejligt at se så stor opbakning til Jakobs demonstration her i dag. Det er i Danmark forbudt at diskriminere på grund af køn, på grund af religion, på grund af race og på grund af hudfarve. Det er forbudt, og det er for åndssvagt.
mangler i hvert fald det faglige argumenter til at sige, at rødhårede er stædige, blondiner er dumme, og alle med en anden hudfarve laver ballade. Vi er her i dag, fordi værtshuset Harald Nielsen har valgt at sige, at de kun vil tillade en vis kvote af udlændinge ind om aftenen. Og de ovenkøber ikke flove over det, de melder klart ud, hvad det er, de gør. Så må vi jo spørge os selv, ja, hvad er det egentlig udlændinge er? Er det også svenskere? Hvad er det lige, det gør, at alle ikke-danskere skal opføre sig ens? Og hvad er det lige, der gør, at alle danskere er bedre end alle andre? Og hvad er det, der gør Harald Nielsens lovovertrædelse acceptabel blandt nogen? Det kan da godt være, at Harald Nielsen har haft problemer med en gruppe ikke-danskere. Jeg vil tro, at de også har haft problemer med en gruppe danskere. En gruppe blåøjede danskere. Og skulle de udelukke alle med samme hudfarve, som de der nogensinde har lavet ballade, så tror jeg, de skulle udelukke alle og lukke værtshuset. Jeg synes, det er jord at udelukke folk, der laver ballade fra et værtshus. Men Jakob Astar er ikke en ballademager. Han ligner faktisk ikke engang en ballademager. Han er bare lidt mørkere i hovedet end de fleste andre. Og derfor kunne han en aften ikke komme ind på Harald Nielsen. Ved I hvad? Det er ikke at undgå ballade. Det er simpel racisme. Det er groft, det er utilstedeligt, og det er forbudt. I Aalborg, der har vi faktisk ikke de samme problemer med at få vores flygtninge og indvandrere integreret, som i andre store byer. Vi er faktisk bedre til at få dem integreret. Vi blander os på universitetet, i Ombrænegade og i Brus, og det, kære venner, det forebygger ballade. Jeg tror, at langt de fleste aalborgenser støtter op i vores aktion i dag. Jeg tror på, at de fleste mennesker er ordentlige, og ikke kunne finde på at sortere på grund af så tåbelige kriterier som hud- eller øjenfarve. Det er vigtigt, at vi i dag får markeret, at det hører ikke hjemme nogen steder. Det er vigtigt, at vi får gjort klart, at enhver støtte til Harald Nielsen og eventuelt andre med samme politik, det er en støtte til en forbudt racisme. Og det håber jeg, at vi får sagt så tydeligt i dag, at der bliver stop for enhver form for kvoter for udlænding og værtshusene, i stedet for at koncentrere sig om udelukke ballademærke. Lad os slå fast, at vi er ens, uanset hår og hudfarve, uanset alder og køn, og uanset race og religion. Vores forskel skyldes nogle helt andre ting, og racisme, det løser ingen problemer.